Vi er ved at lave en brownie ale, hvor vi er ved at varme 19 liter vand til omkring 65 grader. Mæskning er processen, hvor den tørrede malt klargøres til urtkogning. Processen indledes ved, at malten blandes med vand, der holdes ved 65 grader. Heri foregår vores brygning af øllen. Der er påfyldt 19 liter vand, der opvarmes. Herefter tilsættes malten, og pumpen sættes til for at recirkulere indholdet. Her tilsættes malten. Shit, det er smukt det her. Ja. Det ser rigtig godt ud, det der, vil jeg sige. Det er ikke blyser. Nu stopper vi. Skal vi høre en historie? Hvorfor laver vi ikke blyser? Ja, vi skulle høre blyser. Ad. Så er jeg på. Vi holder øje med, at vi ikke løber over Der recirkuleres for blandt andet at holde styr på, om bryggen skifter farve. Derudover gør man det for at fordele varmen fra bunden til toppen. Varmen kommer fra bunden af gryden, og derfor vil det nederste af bryggen være varmere end det øverste. Der recirkuleres i 65 minutter. Efter 20 minutter ses det tydeligt via recirkulationen, at bryggen har skiftet farve. Efter 35 minutter opvarmes en gryde med 10-14 liter vand til 78 grader, der skal bruges under udmæskningen. Efter mæskningen indstilles temperaturen på 77 grader. Når bruseren når de 77 grader, er mæskningsperioden slut. Fra trin til trin. Byggen udblives i vand og spiger til grønmalt, der derefter tørres til malt. Malten knuses i bryghuset, blandes med varmt vand og opvarmes i mæskkedlerne til det er 76 grader Celsius. I mæskfiltret skilles masken fra urten og sælges som kreaturfoder. Den klare urt koges i urtkedlerne med humle, der udskilles. Urten afkøles i pladekølerne og rendyrket gær tilsættes. Herefter gærer øllen i opretstående udendørs tanke. Gæren tappes af, og øllen modner i tanken i 2 til 3 uger. Bygkernerne er meget indtørret og skal derfor trække vand for at være klar til at spire, og derfor bliver de udløbet i vand i 2 døgn. Når byggen har suget tilstrækkeligt vand, fyldes de til spirekassen. Her kan man nemt kontrollere forholdene, og de får lov til at spire i cirka 1 uge. For at bygkernerne kan vokse hver for sig, bliver de alle vendt en gang imellem. Hvis ikke man gør det, vil spirene vikle sig ind i hinanden, og kernerne vil ikke kunne skille sig igen. Aleurolaget frigøres under spiringen, f.eks. alfa-enzymer og beta-enzymer, som kan nedbryde stivelse. Stivelsen er lagt af lange kæder af glukoseheder og kaldes derfor for en polysakkarid. Der findes 2 former for stivelse, amylase og amylpepsid. Forskellen er, at amylase ikke er forgrenet, og amyliset har forgreninger. Sidste trin er tørringsbræsning. Efter bygningen har spiret i en uge, tørres kernerne med varm luft for at stoppe spiringen, og så er malten klar. For at kunne fremstille forskellige typer af øl, foretager man ofte en ristning af malten i forskellige temperaturer. Efter tørring fjerner man spire og rødder fra bygkernerne, hvorefter man knuser malten i en mælkeværn. Nu har vi hældt bitterhumle i. Under urtekogning tilsættes aromastoffet humle. Man bruger hunblomsterne fra humle, og de afgiver en række bitterstoffer, der giver det færdige øl dets bitre smag. Temperaturen indstilles på 100 grader, og alarmen sættes på 60 minutter. Efter en time tilsættes bitterhumlen. Vandet løber ind i bunden, op igennem slangen og ud i vasken. Øllet kommer fra den modsatte side. Den starter i toppen og løber ned gennem slangen og ud i bunden, så urten kan tappes. Det første 4 liter urt, der tappes, hældes tilbage i kedlen. Derved desinficeres modstrømskøleren. Her bestemmes alkoholsprocenten. Hvad siger du? Skal vi ikke slukke på den her? Jo, det kan vi. Urten køles ned til 26 grader og hældes på en rengjort og desinficeret gærtang.
Der tilsættes gær, og gærtanken stilles til side i en uge ved temperatur på 18-22 grader. Efter 7 dage omstikkes øllet til en rengjort og desinficeret gærtank, og efter yderligere 7 dage tappes øllet på flasker. 14 dage efter tapningen er øllet klar til at blive drukket. Man kan variere sammensætningen af kulhydrater i de færdige blanding ved at ændre på temperatursforløbet, idet enzymerne virker optimalt ved forskellige temperaturer. Hvis man hæver temperaturen hurtigt, vil den færdige urt indeholde mindre mængder forgærbare kulhydrater, fordi mange af enzymerne nedbrydes ved den høje temperatur. Enzymerne mister deres funktion ved høje temperaturer. Det skyldes, at enzymernes tredimensionelle struktur ødelægges. Man siger, at enzymet denaturerer. Okay, skal vi ikke bare gøre det sådan? Så har vi det lige helt stille og roligt. Tag min. Og så skal vi presse den sammen. Det bliver en brave. Det er fint, du skal bare lige kigge. Bladen kan ikke komme op ad bakken. Skal jeg optage før det liv? Jeg tror, du bliver nødt til at Det er en over dig. Spørgsmålet er, om den sådan er indstillet i højden. Prøv at gøre det igen. Så tror jeg det. Okay, luk den igen. Så er det flasken, så trykker du ned. Okay, op i vandet. Op i, gik ned i vinkel, op i vinkel. Op med, opad, op i